Velkommen til en ny Ask Me video med RNC og den dreng derovre. Bo Persson. What? Nej, du må hedder det. Jeg kan ikke, det er ingen noget. Nej, det. When do Tuborg taste best? Tuborg? Ja. Tuborg. Når det er helt nede. Ja. Når man spiller computer. Cecilie et eller andet. Hvor mange gange kan I løbe rundt om huset på et minut? Vi har altså ikke noget hus her, men vi har en kæmpe cykel. Det er rundt om. Jeg overgår bare ikke komme rundt om. Jeg overgår seriøst ikke at løbe lige nu. Kan ikke bare droppe den? Jo. Fuck it. K versus is. K. Is. Tusketært. Wait, cake versus ice. No, ice cream ice. Which one? Det der kolde, når du spiser, når du... Selvfølgelig, det bliver koldt. Dad, you like cake or ice cream? Ja, det skal kage. Cake. Cake. Slik versus chips. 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 Kan du stå på hænder? Det kan jeg i hvert fald ikke. Kan du? Ja. Hey, hold mig. Peter, hold mig for helvede. Jeg skal ned. Christian, du kan få lov til at holde dig. Ja, men skal ikke give din far. Skal jeg? Først på min nummer. No. Åh, for dig, for nej, jeg kan ikke. Jeg har ikke tænkt os at prøve. Jeg er virkelig ked af det. Du skal bare tage dine hænder, så stille dig på dem. Nej, jeg skal fandme ikke. Kan de slå værmøller? Det kan jeg ikke. Nej. Kan du? Hvad er det? Værmøller. En værmølle. It's like, you go on your hands, your legs go in the air. Oh, yeah, yeah, I can do that. Can you? Yeah. Så falder han i søen. Er I klar? Ja. Pas på søen. Okay. Og fint, det går den vej. Hvad var det? Så kan vi da skrive Martin Rantella. Nej. Hvem må du hellere lave? Hvad skriver han? When do Carlsberg takes best? Carlsberg, de er lavet i England. Ah, det er faktisk dansk, er det? Er det dansk? Det er det faktisk. Ja, det er dansk. Tror du? Det gør det, det gør det til nytår. Når man spiller computer. Hvad er det noget til? When do æbleskiver best? When do æbleskiver taste best? Det gør det til jul. Det gør det den... til jul. Til jul, ja. Hvad er det? Er det sådan, det går sådan? Er det sådan en kage, eller... Altså, nej, det er sådan ligesom, hvad hedder det, pandekagedej, bare rundt. Ah! Og sådan en kugle. Ja. Kugle? Ja, kugle. Okay. Epic shuffle battle. Ja, den tager I. Oh ja. Dad, you ready? Yeah. Epic shuffle. How the fuck do we shuffle? Remember Jacob Tore? I can't shuffle. Remember how you shuffle? Yeah, but you just gotta hold mine. No, I need to do it myself. You just gotta hold mine. No, I'm gonna do it myself. Come here. Okay. Alright, come on. On one... Where are you going? Oh. Okay, on count of three we start. One, two, three. What the fuck? Hvem kan først skaffe en kæreste? Det gør han sikkert. Prøv at vende kappen om. Nej. Can you get... Well, han kan i hvert fald ikke få en kæreste først. Det er Christian. Det er kun fordi, jeg har en awesome t-shirt. You okay? Awesome, awesome, awesome. Jeg har bare sådan en blå med orange skrift på. Hvordan står den? Det ved jeg ikke. Det ved jeg ikke. Hvem er navnet Monkey Palm. Go eller no go? Go. Altså, det er en porno hjemmeside, der go. What? Er det ikke, er den, er det ikke over 18 den der program? Det vil jeg håbe for dem. Mads Præfæl. Præfæl? Har du nogensinde haft en kæreste? Er der nogen, der er forelsket i jer? Nej, jeg har ikke sådan. Jeg har ikke haft en kæreste. You've had a lot. Nej, jeg har ikke, desværre. Jo, du har. Ellers ville han ikke være kommet til. Ja, det er rigtigt. Hvordan kom du til? Jeg har bare et uheld. Ja, det er jo bare... Ja. Pop! Det var ædlet. Har du haft en kæreste, Christian? Jeg har kun haft én. Hende snakker vi ikke om. Hende skal vi ikke snakke om. Jeg har haft alt for mange. Jeg ved ikke, om, er der nogen, der falsker i os? Jeg ved ikke. Min bamse kan godt lide mig. Hey, dansk gangnam-style. Hey, sexy lady. Oppan gangnam-style. Nu er vi jo rape face. Can you do your rape face, dad? jeg skal bare kigge på dem, så dør de jo næsten. Ja. Yeah. Hvad så? Det lyder som et sindshospital, ham er hans efternavn. Mads Spanggaard. Blondine versus brunette. Hvorfor står der ikke redhead her nogen steder? Ja, det er også det, jeg tænker. Hvor fanden er de rødhåret henne? Rødhåret? Det! Det! Hvad er du mest til, en lyshåret eller en mørkhåret? Hvad synes jeg? Ja, hvad blond, blond or brown hair? Lyshår, det er, jeg kan godt lide om natten. Jeg synes jo bare sent, det synes jeg så ikke. Jakob Jensen, beskriv din drømmepige, som du har forelsket i. Rødhåret, lavere end mig, god. Nej, okay, det er... Hvad så med mig? Min største drøm. Jeg vil gerne være med i en film. Jeg prøver lige igen. Jeg vil gerne være med i en film en dag. Jeg vil gerne lave professionel film med mine venner og sådan noget. Og jeg vil gerne gøre... Så.
Hvis du havde tre ønsker, som kunne ændre dig udseendemæssigt, hvad skulle det så være? Mine ører. De er for store. Du skulle også kunne høre noget. Ja. Jeg tror det er min næse. Ja, jeg har ikke noget. Jeg synes bare mine ører. Jeg har det fint med at være som jeg er. Det er måske godt. Lidt min højde, lidt højere. Ja. Lidt højere. Sådan 2,10 meter. Ja. Ja. Skal vi gøre en askning sammen, spørger os? Det skal vi i hvert fald. Næ, kid sgu da ikke. Mr. Shuffle Duffle Flycatcher Guy. Kom til mig. Kan vi ikke gøre det der igen? Oh, say can you see... Jeg kan ikke tekst. Nu bliver det helt sådan mørkt. Okay. Tissemand eller kage? Kage. Tissemand. Kage. Hvordan opstod OMLTC? Det skal jeg skal det. Det må du gerne. Ja, det startede en... det ved jeg ikke. Jeg ved ikke lige, hvorhen det startede. Vi startede i hvert fald i samme Skype-samtale, hvor jeg så kommenterede på Magabagas video, OMLTCC, fordi det var en eller anden... Hvad hedder den? Katja? Katja, ja. Der havde sagt det der OMLTC. Førhen. Ja, førhen. Ja. Og det var ikke rigtig blevet brugt, og så tog vi, mig og Cecilie, det til os, og brugte det virkelig meget. Ja. Og så der sådan opstod, så lavede vi en side, og så... Så husk at gå ind og like OMLTC. I kan bare søge på det. Jeg skal nok skrive et link i beskrivelsen. Do it, or I will kill you. Den er nemt til dig, Christian. Ja, det er mig. Hvor lang tid har dig og IQ kendt hinanden? Til januar er det 2 år. Jeg har kendt ham i... Nej. Jo, det er det faktisk. 2 år. Jeg kender mig under 48 timer. Hvor kender hinanden fra? HTC, vi arbejdede sammen. Det var rigtig sjovt. Det var også meget eventfuldt. Vi var inde i toilettet. Vi var inde i toilettet. What? Er der noget, du ikke fortalte os, Christian? Det har jeg aldrig været. Niklas, Perkala, Bæk. Prøv at udtale mit mellemnavn. Jeg ved ikke, hvordan det er ens udtales. Pekala? Pekala? Jeg tror, det er sådan... Pekala? Pekala? Nej, det er det sgu ikke. Det er sikkert Perkala. Victoria, Avi, Inani... Avi? Inani? Arriba? Hvad er det bedste? Hvad er det bedste ved at lave videoer? Og underholde folk. What's the best about making videos? Me. Oh, about it. Yeah. De er spændte. Oh, de er inde i skoven og så... Vi er faktisk ikke inde i skoven, er hvad? Vi er med en sø. Og så er der en syd bagved, altså de er spændte. Er det ikke sådan? Jeg har faktisk altså folk lige lægge spørgsmålstegn så til, hvis man er... Ja, de er spændte og hyggelige. Inde i skoven. Altså folk stiller ikke spørgsmål til, hvis man er retarderet. Det er man bare, når man laver videoer. Ja. Hvis du ikke er retarderet, når du laver videoer... Ja. Så tag dig sammen. Forstår du det? Hvad synes I om Viborg? Jeg har aldrig været der. Jeg er født i Viborg, det er min hjemby. Der er rigtig dejligt. Der er lidt kedeligt. Men der er dejligt. Jeg var født i Manchester. Sådan kan en lille by. Deres største drøm? Det vil stadigvæk bare lave film. Ja, lave film. Professionel film. Jeg er bedre end dig. Hvad hader I? Hvad hader I? Bier og vipse. Og højder. Hvad hader I? Hvad hader I? Hvad hader I? Hey! Min ekskone. Jeg håber ikke, hun ser med lige nu. Mor, jeg elsker dig. Jeg hader Pepsi Twist. Nej, Pepsi Max. Jeg har drukket alt for meget af det. Fortæl om jeres typiske dag, synes jeg, vi skal komme ind på her. Lige nu, der leder efter arbejde. Ellers så er jeg bare resideret foran en kamera. Altså, jeg snakker med Nicoline, Christian, Cecilie, Mathias. Og så spiller jeg bare til Raja. Og jeg sidder her. Hvad plejer du at lave sådan en? Hvad laver du sådan om dagen normalt? Jeg er bestemt dig. Det er bare at rappe op. Nej, det skal du fortælle dem. Nej. Nå, det er perfekt for helvede. Simon Nielsen. Hvad synes I om Jacob Jensen og Martin Rantella? De er fandme gode til at shuffle duffel. Jeg ved ikke, jeg kender dem. De er gode til at fange fluer, og de er gode til at lave introer. De har sgu da ikke fanget dig endnu. Nej, de har ikke fanget mig endnu. Men hvad er det? Er de den der, de er shuffle? Ja. Ja, jeg elsker den solkasse, jeg har. Den solkasse? Ja, den kasse, jeg har. Den, Vi havde sådan en kasse med den dag, vi mødtes. Nicoline, Mathilde, ja, fortæl, hvor meget de elsker mig. Meget. Ej, stop. Dad. Jo, ja, vi går. Hvordan kan man beskrive sådan noget, Christian? Det ved jeg ikke. Har du et højhus et eller andet sted? Et højhus? Ja. Åh, oh, ja. Oh. Så meget her. Jeg kan ikke rigtig nå mere op. Kan ikke bare bruge din størrelse. Så meget her. Du ved godt, man er længst, når man ligger ned. Åh, oh, ja. Drenge skulle lige til at blive gift. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Hvor langt skal være gæld? Ja, til rødhåret. Skal jeg hen og farve mit hår rødt, før du vil gifte dig med mig? Ja, det er godt til det. Ja. Slå 20 koldbøller i træk. Det der koldbøller, det har vi vist været over. Vi kunne heller ikke bære med det. Jeg brækker bare nakken. Ja, jeg er pessimist. Jeg er for fed. Emil Frik Olesen. Hvad er dit mål med at blogge? Olie, ønske. Og sprede grin og glæde ud til alle sammen. Frik Olesen.
Du lytter ikke til mig. Hvad? Jeg snakker griner glæde. Det er som James Bongen Olsen. Må jeg snakke? Oh. Nej. Jeg vil gerne sprede grin og glæde ud til alle dem, jeg kan. Det er det. Så der er ikke nogen, der spørger, hvorfor jeg retenderer, det er sådan det bedste ved det. Ja, det er det bedste. Ja. Jakob Jaks Andersen. Pinligste historie. Pinligste historie. Pinligste historie, ting der er sket. Jeg tjekkede engang min sms'er på en telefon, og så cyklede jeg ind i en bil, der var parkeret. Jeg gik hen og krammede en mand, som jeg troede var min far, men det var det ikke. Det var sådan en ældre herre, og så når man siger far, så bare løber lige i bollerne på mig. Boom! What's the most embarrassing thing you've done, Dad? Me? Ja. Jeg pillede min næse, og jeg spiste den. Det er sådan, man sidder der på arbejde. Det var sådan, at studere den. Bare sådan, den er grøn, den er rund. Kan vi ikke... Og så spiste vi! Sommerfald! Ja, Katrine Kronvald Karlskov. Hvor kommer de fra, dem? Det ved jeg ikke. Musik Karlskov. Når en døv bliver født i Danmark, hvilket sprog tænker de på? Jeg tror stadigvæk bare, det er verden, der er pygt, de tænker. Jeg tænker, det er sådan... Jeg tror, de snakker, tænker latin. For det er jo det første sprog, var man snakkede. Det var latin. Det kan man ikke tænke. Ja, det er langt. Og det er ham der, Mathias F. Petersen. Ja. Hvor godt ville jeg se ud i bikini fra 42 til 772? Jeg forstår det ikke. Who the fuck? Jeg skal holde mig der. 442. Hvad fanden er det? Hvor godt han ser ud i bikini? Hvad er 442? Ja, vi skulle vælge mellem 42 og 700 og... Er det størrelsen? Nej. Hvor godt han vil se ud til procentmæssigt. Nå, det ved jeg sgu ikke. 442 tror jeg, du er her. Hvad? Kan du ikke svare? 442. Ja, det er ikke klart. Det ved jeg ikke. Kan I lide... Kan du tysk? Hvorfor er du nødt til? Kan I lide Übersauce? Nej, det er udtalt, hvis du snakker. Jeg ved ikke, hvad det er. Jeg aner ikke, hvad det er. Det smager sikkert godt. Übersauce. Det smager sikkert af hest. Så kan du sikkert godt lide. Ja. Katja Petersen. Ja? Hvis du havde et ønske, hvad ville du så ønske? Jeg vil gerne være højere. Jeg vil gerne have mere hår. Jeg vil bare gerne have en ny RAM til min computer. Ny RAM? Ja. Ham? Var det ikke hende der Katja? Det var Maja Andreasen, vi skal til nu. Ja. Christian, hvorfor spiller vi ikke TTT i denne uge? Hvad fanden er TTT? Tetris Trone Træthed. Vi kan da godt spille, du ringer bare. Ej, det er fandme ulækkert. Det var sgu da ikke det, jeg mente. Hvorfor er du ikke mega famesy? Ser du fame eller fancy? Famesy. Famesy? Ja, der står C. Og det er det første, jeg på engelsk ud, det er godt taget C. Famesy? Ja, det er det. Ej, fame, altså på hvem? Babe, I wanna live for you. Get out of my face. Vi skal have med i Vild Med Dans. Ja, det ved jeg ikke. Det er bare ikke. Det er op til jer. I skal gøre mig berømt. Det er jer, der skal sprede ordet om. Hvis I ikke vil, så er det okay. Det mest akavede øjeblik i jeres liv, når man får boner på et dansetime. Boner? Boner. Det snakker vi ikke om her. Okay. Ja, jeg har ikke. Vil du helst bolle en gris, eller blive bollet af en gris? Ej, det. Dyr porno, det er godt nok lovligt, men ellers tak. Nej. Det er helt forkert. Det skal bare også gøre. Åh, oh Christ, nu kommer Cecilies roman her. Hvorfor hedder det en nummerplade, når der er bogstaver på? Det bliver gammeldage, der er inden AA og AB'er. Det kom på. Anders han fortalte det. Det var det, jeg fortalte. Ja, hvad fanden var han sagde? For jeg sov der. Altså, det er fordi, ja, i det før i tiden, der stod der bare tal. Og så var de tal jo sådan løbet op. Og så blev man nødt til at sætte AA foran. Og derfor er der bogstaver på nummerpladen. Nej. Cecilie, google det lige inden. Google det lige, hva'? Hvorfor hedder det en endeskive, selvom den er den første skive af brød? What? Hvorfor hedder det en endeskive, når det er den første skive af brød? Hvad fanden er det for noget, du tænker på, ja, Cecilie? Jo, den sidste støm. Har du handicappet? Har du handicappet? Er det den sidste skive? Jamen, det er den første skive, og den sidste, det hedder jo bare begge to en endeskive. Okay. Ja, jeg tror det er fordi, så man vender brødet på begge ender. Ja, det må være det. Men når man tager endeskiven, så er den jo næste jo også en endeskive. Jamen, det ligner en anden, er det ikke sådan? Jo, de er jo sådan brød. Ja. Vi siger bare, at det er fordi, man kan vende brødet på begge måder. Ja. Det synes jeg rigtig, men det er fedt. Hvorfor har kamikaze-piloter hjelm på? Er de bange for at slå hovedet? Jeg ved det. Skulle da nok, fordi det ikke knalder hårdt op i det der... Og det knalder godt. Nå ja. Det må sgu da tage det besvin, så kan man ikke ramme pumpet ordentligt. Det er rigtigt. Ja. Det er sterilitet afling. Nej, for så kan man ikke få... Tror jeg ikke, nej. Nej, fordi nej. Når man det der, ja. Så kan du ikke få børn. Det er rigtigt, ja. Sterilitet, så kan du ikke få børn. Sterilitet, okay, ja. Ja, det er super. Hvordan smider man en skraldespand væk? Smid den i en container. Du tager hånd om den. Så går du. Og så vinduet. Nej, du tager den og putter om i en container. Åh, jamen, så kan du også bare tage den i en container og så tilbage igen. Nej.
vi tog med ind i containeren. Hvad? Vi tager din affald fra det køkken eller? Nej, nej, du tager altså en skraldespand, det du putter affaldet i. Ja, altså lige igen i posen, ikke sådan? Jo, jo, men man skal smide du selve skraldespanden ud. Altså, nej, den der ikke grønne... sammen, jeg skal bruge den, ikke? Jamen, hvad er det, du smider den der over ud, for eksempel? Vi siger bare, det gør man ikke. Jeg synes, det gør man ikke. Hvorfor er en BH i ental og trusser i flertal? Det er sådan noget, du kan svare på. Nej, mig og Anders, vi nu ikke at google det. Nå, for fanden også. Anders, for helvede, google, Christian. Hvor skal jul? Må jeg få en hest? Har du en hest? Nå, han er en hest. Han må du få. En hest med en blå hest. Jeg har to hester. Lenny Alexander, må jeg blive adopteret af din far? He wants to be adopted by you. Lenny, han er syg. Han er syg. Han er helt væk. Hvad skal vi begge ting så? Ej, kom til jo. Christian Bager, hvad ville du gøre, hvis du vågnede op med anklerne af hår? Spis dem. Spis dig selv. Ja, bare lige sådan. Det ved jeg ikke. Da jeg skulle få stivet lidt. Ja, det er... Ah, så kommer jeg. Tror, jeg tror, jeg vil søge ekstra. Hvor helvede det tog der? Jeg tror, jeg vil søge ekstra kontant. Jeg synes, vi skal have reklamer da. IQ Miller. IQ. Hvis du havde en fjernbetjening til dit sexliv, hvilken knap ville du så bruge mest? Ja. Spole tilbage. Jeg vil nok nødt til at rewind, fordi jeg har ikke rigtig prøvet noget. Jeg vil gerne download. Download tysk porno. Download. Ej, din øjne. Okay. Okay. Nej, okay, jeg... Jeg kan. Nu kan jeg jo ikke. Du har lige gjort det. Det var cool. Det er forfærdeligt. Okay. Hvad gjorde du? Jeg ved godt det. Kør mig, helvede! Mute. Så. Jeg vil nok nødt til... Jeg ved det ikke. Jeg har aldrig prøvet sådan noget for helvede. Jeg ved det ikke. Nu kommer der sådan en fancy. Hvis du havde 5 bananer og skulle give 9 væk, hvem ville du give dem til? 1 banan per person. Hvis du havde 5 bananer, give dem til 9 personer. Ja, så er vi tilbage igen efter de... Er du okay? Sådan ved at falde derovre. Vi havde lige nogle tekniske... Vi havde nogle tekniske problemer med kameraet, så nu er vi over ved iPhone, så jeg beklager meget kvaliteten nu. Men vi mangler kun et spørgsmål. Hvis du havde 5 bananer og skulle give 9 af dem væk, hvem skulle det så være til? En banan? Give dem til 9 personer. 5 bananer? Giv dem til 9 personer, hvor de skulle have en hver. Men det giver jo ikke noget. Vi siger bare, at vi har 5 bananer til 5 personer. Så skal vi vælge 5 personer en banan. Ja. Ja. Du skal have en. Ja. Du skal have en. Men hvis du har 3 bananer tilbage, nej, du har 3, og så 3 væk, så har du 2 tilbage. Det passer godt, ikke? Så har jeg 9 mennesker. 9 mennesker. Nej, 5 mennesker. 5 mennesker. Og jeg har 5 bananer. Og 5 bananer. Ja, du skal lige væk til 5 personer. 5 personer. Ja. Ja, det er nemt. Det skal ind til bussen, ind til fakta, ind til lille smise, så ikke til vandet. Hvad du det, du har? Så giver vi også en til præsten også, til min farmor, og til den hjemmeløse på strøget derhjemme. Jeg tror, jeg giver en til Nicoline. Nej. IQ. Christian. Og Ray. Og så kommer det fucking tog igen. Og så ind til fakta, de mangler altid nye... Men det var så alt, vi havde for denne gang. Jeg vil sige tak. For I så med. Jeg håber selvfølgelig, at I vil like videoen og eventuelt dele den.